I Danmark er 400.000 personer i den erhvervsaktive alder på sygedagpenge, kontanthjælp eller førtidspension. Vi har 2 grupper af førtidspensionister i Danmark. Der er en stor gruppe, som hverken kan eller skal arbejde. De har naturligvis ret til en ydelse, de kan leve af. Men fakta er, at der også findes en gruppe på ca. 80.000 førtidspensionister, som har et reelt ønske om at komme i arbejde, hvis de kan få et skånejob. Vi tror, der ligger skjulte ressourcer blandt førtidspensionister og efterlønsmodtagere, men vi skal altså skabe forhold, der er fleksible og attraktive. Hvis den sociale velfærd skal forbedres, kræver det opnormeringer og bedre arbejdsmiljø for dem, der leverer velfærden i dagligdagen over for vores børn, unge, syge og ældre. En mobilisering af de skjulte ressourcer kan bidrage til den nødvendige kvalitetsforbedring. De kommunale jobcentre skal være krumtappen. Mobiliseringen bliver en investering i velfærden. Indsatsen vil finansiere sig selv og sætte en positiv spiral i gang. Jeg har desværre alt for ofte måttet sige farvel til gode kollegaer på grund af nedslidning eller stress. Jeg har selv været sygemeldt 3 måneder på grund af stress fra mit tidligere arbejde. Det skyldes de helt umulige forhold, der er på de offentlige arbejdspladser i dag. Arbejdspladser, som er fundamentet for vores velfærdssamfund. Det kan starte en ond spiral og få en sygemelding. Det kan ende med en fyreseddel og måske i sidste instans en førtidspension. Jeg har tænkt på, at hvis vi ikke var der, havde vi så et velfærdssamfund. Så lad os satse på de skjulte ressourcer hos dem, der modtager sygedagpenge, kontanthjælp eller efterløn, samt de førtidspensionister, som vil i arbejde. Det mener vi er både samfundsøkonomisk og menneskeligt, og den rigtige vej frem. Vi tror, at der er plads til alle på arbejdsmarkedet. Hvad tror du på? Der er muligheder i vedvarende energi. Vi har set det inden for vindmølleindustrien, hvor investering har betydet, at Danmark har sat sig på store dele af verdensmarkedet, skabt mange arbejdspladser og først og fremmest produceret ren energi. Den samfundsmæssige gevinst ved udnyttelse af vedvarende energi er enorm. Vi skal satse på de CO2-frie energikilder, vind og sol, og supplere med biobrændstoffer, så de CO2-tunge brændstoffer som olie og naturgas på sigt kan erstattes. Inden for solenergi er der åbenlyse fordele, når det drejer sig om energi til opvarmning. Der er masser af uudnyttet energi at hente i solfangere. Vi oplever en stor interesse i befolkningen, men fra politisk hold kunne denne interesse godt bakkes op af nogle krav til byggesektoren. Vi kan komme meget længere i Danmark. Hvis CO2-debatten skal batte noget, er det oplagt at se på kilderne til opvarmning. Kristendemokraterne mener, at der overordnet skal stilles krav til bygge- og renovationssektoren, samtidig med, at forbrugerne informeres om solvarme som et reelt alternativ, der gavner både miljøet og økonomien. Det er vigtigt, at vi både fremtidssikrer vores energiforsyning og efterlever de internationale forpligtelser i Kyoto-klimaaftalen. Vi tror på, at der skal bruges meget mere energi på miljøet. Hvad tror du på? Familien er helt central for kristendemokraterne. Børns udvikling og dannelse afhænger i høj grad af en tryg opvækst i familien. Derfor skal familien sikres de bedst mulige rammer. Der skal være tid til både at passe børnene og tid til at værne om parforholdet. Vi vil gerne give begge forældre mulighed for familieorlov, så de i perioder kan sætte tempoet lidt ned. Vi vil, at alle større virksomheder skal formulere og udmønte en aktiv familiepolitik, der giver forældrene mulighed for at passe såvel familie som arbejde. Og så skal det forebyggende arbejde opprioriteres, så antallet af opløste familier kan bringes ned. Kristendemokraterne vil derfor støtte en øget rådgivningsindsats til de forældre, der vil arbejde på at bevare parforholdet. Familien er under stort pres i vores samfund. Derfor er det særdeles vigtigt at tænke forebyggende på det her område. Og ikke mindst når vi tænker på børns trivsel, så er der mange, der har sagt, efter de har været på kursus, at det gav dem et mod på at fortsætte deres samliv, eller at børnene har fået en øget tryghed
efter at forældrene er begyndt at samarbejde bedre. Ved at lære par god kommunikation får de også langt større mulighed for at prioritere i fremtiden.